Denne film handler om, hvordan du kan hjælpe et barn, der mangler alt det, vi andre tager for givet. I Zambia bor Precious og Anna. Da deres mor og far døde, blev pigerne overladt til sig selv. 13-årige Precious måtte gå ud af skolen, så hun kunne skaffe mad og være mor for sin lille søster. SOS Børnebyerne tog pigerne til sig og kørte dem til deres nye hjem i børnebyen. Nu glæder Precious sig til at starte i skole, og at nogen igen vil elske dem. Lige nu har vi brug for nye faddere til børn over hele verden. Tilmeld dig på sosbørnebyerne.dk, så giver du de forældreløse og mest udsatte børn et hjem, en familie og en fremtid. Bliv SOS-fader i dag.